Halløj, halløj derude. Jeg håber, at I alle sammen kan høre mig. Vi giver den lige et enkelt minut mere, så der er tid til lige at løbe ud og hente en kop kaffe, så vi lige kan få de sidste med. Hvis nogen ikke kan høre mig eller har problemer, så tjek lige nede i bunden, om højtaler er slået fra. Men ellers så skulle der være hul igennem til alle, så vidt jeg kan se. Yes. Yes. Vi går så småt i gang. Efter det her webinar, så alle jer, der har været inde og tilmelde jer med e-mailadresser inde på Shubs hjemmeside under webinar, I får tilsendt en mail efterfølgende, hvor I kan gense det her webinar, så I behøver ikke optage noget eller være ops hele tiden. I kan altid lige gå tilbage og se det igen. Vi lægger det op i løbet af en time eller to, og det kommer også, som jeg sagde, i mailen, hvor der er et link. I kan også undervejs i det her webinar, så kan I skyde nogle spørgsmål af ude i højre siden. Jeg skal nok prøve at sidde og holde øje samtidig og besvare dem undervejs. Nogle af dem kan det være, at jeg springer over, og så tager jeg dem til sidst. Og hvis der er nogen, der er sådan nogle deciderede support-spørgsmål eller nogle andre ting, så brug vores chat inde på Shubs hjemmeside, inde på shub.dk. Men ellers så skyd endelig løs i chatten. Det her webinar, jeg skal lige sige, hvis der er nogen, der er her, men ikke har været inde og tilmelde sig, og derfor ikke får mailen med linket bagefter, så kan I stadigvæk nå at gå ind på Shubs hjemmeside og vælge webinar, og så tilmelde jer nu. Så selvom det er i gang, så får I stadigvæk mailen, når webinaret er slut med linket. Det her webinar, det er, jeg vil starte med at sige, at jeg hedder Christian Falkenberg, og det er mig, der for et par år siden startede Shub-projektet. Og målsætningen var at lave, hvor det tidligere var den tekniske onkel, eller et webbureau, eller en webmaster-konsulent, som man fik til at lave sin webshop, jamen så er målet med Shub, at nu skal alle simpelthen kunne gøre det selv. Så vi har prøvet at gøre det ultra simpelt og målrettet de små virksomheder, enkeltmandsvirksomheder og butiksejeren, iværksætteren, kunsthåndværkeren, de små erhvervsdrivende, som har op til en 2, 3, 4, 5 ansatte. Det er simpelthen dem, vi prøver at hjælpe i gang med at sælge på nettet igennem deres egen webshop. Så det er målet med Shub. Jeg vil starte med lige at vise, hvordan man rent teknisk går ind og sætter en webshop op. Det er simpelthen målet med det her webinar. Så hvordan I rent praktisk går fra at lande på Shubs hjemmeside, til I har en webshop kørende. Det er det, vi kommer til at gøre over det næste halve times tid eller 3 kvarter. Bagefter vil jeg lige kort fortælle lidt om det her med domæner eller webadresser. Hvordan får man sin webshop op på sit eget domæne. Og så vil jeg lige kort fortælle lidt om, hvordan det fungerer med betalinger på nettet, altså på den webshop, man sætter op. I vil kunne se mig som på kameraet i hjørnet, men jeg deler Shubs hjemmeside, hvor webinaret kommer til at foregå inde primært, så I kan følge med i, hvordan jeg sætter en webshop op derinde. Jeg slukker lige for vores webinarbillede her og sætter Shubs egen hjemmeside på. Sådan der. Nu håber jeg, I kan se Shubs hjemmeside med lidt video, der kører. Når man skal starte en webshop, så klikker man på linket her på toppen, Opret webshop, ganske simpelt. Og så er der nogle hurtige felter, man skal udfylde. Jeg starter lige med at indtaste havvind, keramik, som er den testwebshop, jeg vil vise jer. Vi har jo de sidste par uger kørt keramik som tema, så det giver god mening lige at lave en testwebshop, der viser det.
et telefonnummer, og så laver jeg lige en tester e-mailadresse her, og der indtaster I selvfølgelig jeres egen. I laver en valgfri adgangskode, og I vælger Danmark, hvis I har tænkt jer at sælge i Danmark. Så trykker man næste. På næste billede, der kan I vælge at tilføje et logo, hvis I har et. Hvis I ikke har et, så kan I klikke på knappen, der hedder Vent til senere. Jeg har lavet et lille testlogo, som hedder Havvind Keramik. Det lægger jeg op og trykker gem. Og næste skridt er så, at jeg skal vælge et design til min webshop. Jeg synes, at den, der hedder Inspire her, ligner noget, som jeg synes kunne være ret fedt til min. Jeg kan både vælge at vise et eksempel, jeg kan også bare trykke vælg på den. Og det, der så sker nu, det er, at Shop-systemet tager de her informationer, du har lagt ind, og opretter webshoppen til dig. Sådan. Din webshop er klar, og nu mangler du kun at tilføje nogle produkter. Så jeg kan lige vælge at se min webshop, for at se, hvordan det ser ud. Og voilà. Der er mit logo i hjørnet. Jeg har en startside, jeg har en kontaktside, og velkommen til Havvind Keramik. Og så er der også lagt 4 testprodukter ind. Allerede nu har du faktisk sat en webshop op. Så simpelt er det. Nu trykker jeg luk til det her preview billede nede i hjørnet, og så kommer jeg ind i webshop eller ind i systemet. Herinde, der kan I se, at der er nogle forskellige muligheder. Man kan tilføje nogle produkter, man kan tilpasse sin webshop, så er der det her med domæne, som jeg nævnte lidt tidligere, og så er der det med betalingen. Domæne og betaling venter vi med til lidt senere. Nu starter vi med at trykke tilpas webshop, for lige at få den til at ligne det, vi gerne vil have. Og her kan I se, at vi kommer ind i sådan en slags lille editor, hvor der er nogle forskellige muligheder. Lige nu er der det her surfbillede i toppen. Jeg synes ikke rigtigt, det passer ind til min havvindkeramik. Så jeg vil gerne skifte det der topbillede ud med et, der handler lidt mere om hav og vind. Jeg trykker på billedet, og så smider jeg det her billede væk. Så trykker jeg tilføj slideshow. Tilføj slideshow billede 1. Og så har jeg på skrivebordet her liggende nogle billeder. Jeg tager det her, som er op fra Hobjerg Knude i Lønstrup, hvor jeg kommer fra. Og det synes jeg kunne passe godt til min keramik webshop. Så går der et øjeblik, så bliver det billede lagt ind. Og siden bliver genopfrisket i baggrunden, som I kan se. Nu fik jeg lagt et billede ind, der passer lidt bedre til min webshop. Mit logo ligger som sagt her. I toppen kan jeg se, at der står her 1-3 dages levering, fri fragt over 500 kroner. Det synes jeg er meget fint og passende, det kan jeg altid ændre, hvis jeg gerne vil. Og heroppe i toppen har jeg også et link til min Instagram-profil og min Facebook-profil. Det kan jeg også ændre under indstillinger senere. Så ruller jeg længere ned her. Så står der velkommen til Havvind Keramik. Jeg vil gerne lige ændre den tekst lidt, så der bare står Havvind Keramik. Og så nedenunder står der velkommen til. Jeg trykker igen. Så fik jeg også opdateret den tekst. Nu kan jeg se, at nu kommer mine produkter her lidt længere nede på siden. Dem skal jeg selvfølgelig have skiftet ud, de her demoprodukter med mine egne produkter. Men jeg vil gerne lige have lagt 2 billeder med ind på forsiden, så det får lidt mere sært og lidt mere stemning af det, jeg gerne vil vise på min webshop. Jeg trykker på det her plus, så laver jeg 2 kolonner. I den første kolonne vil jeg gerne sætte et billede ind. Og igen, så har jeg mine webshop-billeder, som jeg havde gjort klar før. Og her finder jeg lige et par billeder, som jeg synes, der passer ind. Det er nogle keramiske skulpturer. Sætter den ind i venstre siden. Og i højre siden skal jeg have et andet billede. Vi tager det der. Det står flot med klitterne og fyret i toppen. Og så et par saltbrændte keramiske skulpturer nedenunder. Nu nærmer vi os.
Produkterne, dem kan jeg ikke ændre herinde fra den her side, hvor jeg tilpasser webshoppen. Så jeg trykker op på produkter heroppe. Og her kan jeg se, at der er 4 produkter. Jeg vælger lige at slette dem alle sammen en af gangen. Og det sidste. Sådan der. Væk med de 4 surfboards. Og så trykker jeg tilføj produkt heroppe i højre hjørne. Så er vi klar. Produkt nummer 1. Her har jeg en keramikskulptur af en kvinde, som jeg kalder kvinden i sandet. Her kan jeg lave en beskrivelse. Jeg kan sige, at den her kvinde, hun koster 4.000 kroner. Der er selvfølgelig kun et på lager. Det er et stykke unika. Jeg vælger at tilføje et billede. Hun var lige der. Her kan jeg vælge at beskære billedet, men jeg synes, det er meget fint, som det er gjort i forvejen. Så jeg trykker gem. Og så hernede i bunden kan jeg sige, jamen hvad for en kategorier skal hende her kvinde lægge under. Lige nu har jeg sagt, at jamen, det her produkt skal vises på forsiden, altså på den, der hedder start. Jeg tror også gerne, at jeg lige vil have en kategori mere, der hedder kvindeskulptur. Og trykker gem til den. Så markerer jeg også lige, at det her produkt også skal vises under kvindeskulptur. Længere nede her er der nogle forskellige muligheder for at lave varianter, at vise nogle relaterede produkter, og der er også flere indstillinger, hvor man f.eks. kan sige, om en produkt skal afhentes, eller om der er fri fragt på et produkt, og man kan også vælge at tilføje nogle PDF-dokumenter, hvis man har nogle produkter, hvor man synes, det giver mening, at der er en slags vejledning med. Jeg trykker igennem, og så lægger den billederne op, og jeg har selvfølgelig også mulighed for at lægge flere billeder ind af den samme skulptur. Det var det første produkt. Nu lægger jeg lige hurtigt et par produkter mere op. Jeg laver en, der hedder kvinden i klitterne, for at blive i temaet. Og det her er en skulptur, der koster 5.000. Her er jeg faktisk mulighed for, under den, der hedder vælg momssats, jeg kommer lige i tanke om det nemlig, at her kan jeg faktisk sætte den, der hedder kunstmoms. Og det kan man, hvis det er unika, man sælger. Og det er lige præcis den her kvinde. Jeg trykker tilføj billede. Og denne gang er det denne kvindeskulptur. Jeg trykker gem. Igen, den skal vises på startsiden og også under kvindeskulptur. Og jeg trykker igen. Jeg opretter lige 2 mere. Bare lige så vi har 4 ved siden af hinanden. Det står nemlig flottest inde på webshoppen. Så har jeg lige lavet et par billeder ekstra, hvor jeg spejlvender. Man kan også vælge at zoome lidt ind og ud på billederne her, hvis man synes, det giver mening i forhold til det billede, man har. Faktisk kan jeg også lige sige, at vi har en app også, hvor man også kan tage billeder af sine produkter og lægge dem op. Det er nogle gange nemmere end at skulle overføre billederne fra mobilen til computeren. Det kan man gøre, som man synes. Og vi tilføjer lige det sidste produkt. Og så er vi ved at være i mål med den der. Så er vi ved at være i mål med at oprette 4 produkter. Og man skal huske, at det med, hvor mange produkter man skal have på en webshop, det er hamrende individuelt. Vi har en stribe kunsthåndværkere, som for eksempel har 1, 2 eller 4 produkter som her.
og vi har andre typer detailbutikker, som har tusinder af produkter. Der er også nogle, der sælger PDF-bøger. De har kun et enkelt produkt, så det er vidt forskelligt. Det vigtigste er at komme i gang. Nu kan vi se, at vi under produkter har vores 4 produkter her. Hvis jeg lige skal vise systemet starten af, så har vi startsiden, hvor vi landede før. Så har vi ordresiden, og her vil man så kunne se sine ordre, når de kommer ind. Det vil sige, når en kunde går ind på din webshop og køber, så får du en sms, du får en e-mail-notifikation, kunden får selvfølgelig en ordrebekræftelse, og samtidig vil du kunne se ordren herinde i systemet. Produkter har vi været inde på. I højre siden her er der et link, der hedder Se Webshop, og det gør vi lige om et øjeblik, så vi kan se, hvordan det ser ud. Og ellers er der en, der hedder Indstillinger, hvor der er nogle forskellige muligheder. Her kan man lave nyhedsbreve og sende ud. Man kan lave rabatkoder, hvis man kører en eller anden kampagne på Instagram eller Facebook. Der er noget statistik, der viser, hvor mange besøgende der er på din webshop. Så er der nogle generelle indstillinger. Den kan jeg lige vise jer. Her har man mulighed for at sætte link ind til sine sociale medieprofiler. Man kan vælge at sætte sine portopriser ind, hvor lang tid fragt der forventes. Der er nogle forskellige muligheder her, som man kan sidde og blade igennem, om man vil skjule telefonnummer på webshoppen, eller om produkterne skal vises eksklusiv moms. Det er typisk, hvis det er nogen, der sælger til andre virksomheder. Herinde tilpasser man også sine vilkår og betingelser. Vi har selvfølgelig lavet nogle forudindtastede nogle, men dem skal man lige huske at tilpasse. Og ellers så er der en profil, og så er der noget, der hedder Webshop Skole, hvor vi har en masse video gennemgang af, hvordan man kan lave gratis marketing på nettet. Og så selvfølgelig support. Vi har altid mulighed for, eller man kan altid ringe til os, eller bede om et opkald på vores hjemmeside, og man kan altid skrive på vores messenger-chat, som I kan se nede i hjørnet, og ellers kan man altid selvfølgelig også skrive en e-mail til os. Jeg vil lige vise, hvordan webshoppen ser ud nu. Jeg trykker Se Webshop. Og skal jeg lige se, om I kan se webshoppen nu. Det kan I godt. Nu har jeg på de her få minutter fået lavet den her webshop med et logo i hjørnet, en startside, en kontaktside og en side eller en kategori, der hedder kvindeskulptur. Webshoppen er faktisk allerede næsten fuldt fungerende. I toppen af der har du et stort billede, så lavede vi den her tekst, der hedder Havvind Keramik, velkommen til. Så lavede vi 2 ekstra billeder, og nede i bunden, men sandt om ikke, der ligger de billeder, eller de produkter, vi har lagt ind. Det er nok pænere egentlig at kalde det værker, når det handler om skulptur. Hvis nu en kunde besøger den her webshop, så vil de jo se præcis det, vi ser her. Og hvis kunden tænker, jamen kvinde i vandet vil jeg gerne se lidt nærmere på, så klikker man så bare ind på produktet. Og herinde er der så mulighed for at se det i større format. Her kan kunden selvfølgelig lægge varen eller produktet i kurven, og man kan gå til kassen, og her kan kunden så bestille den her skulptur hos dig. Så på de her få minutter, hvad er det taget? Cirka 10 minutter, har vi faktisk fået oprettet en webshop, lagt nogle topbilleder ind, 2 mindre billeder ind, skrevet en tekst og lagt 4 produkter ind. Så simpelt er det faktisk. Jeg går lige tilbage til systemet. Og tilbage til startsiden. Og hæng lige på et sekund. Yes. Nu er vi inde i systemet igen. Lige nu, som I kan se, der står i den gule boks her, så er webshoppen lige nu online på havvindkeramik.shop.dk. Og det er fordi, når man opsætter en webshop og arbejder med den, så laver vi det her midlertidige domæne eller webadresse, hvor man kan sidde og se sin webshop. Men hvis du nu gerne vil have din webshop op på dit eget domænenavn, om du har købt det foran, eller om du gerne vil have, at vi køber det til dig, det er hip som haps. Vi sørger i hvert fald for, at din webshop kan komme online på dit eget domænenavn. Og det gør man ved at klikke på den her tilknyttede domæne. Og nu er det her ikke en betalende profil, for det kræver det, hvis man vil have det på sit eget domæne. Men så indtaster man simpelthen bare her www.havvindkeramik.dk og trykker gem. Så får vi en information om, at vi skal sørge for, at den her webshop bliver sat op på det rigtige domæne, nemlig havvindkeramik.dk. Så simpelt er det.
Alt det tekniske bagved står vi for, og det skal du ikke tænke på. Så er der det her med betalingen. Hvis man gerne vil aktivere betaling, det er fordi, som det er lige nu, så på din webshop, så kan din kunder gå ind og lægge produktet i kurven, og indtaste informationerne og tjekke ud. Og faktisk kan man gøre det lige nu, uden at gå igennem betalingen. Men det der så vil ske nu, det er, at så vil der i din ordreoversigt stå, at den her ordre er ikke betalt, og kundens ordrebekræftelse vil også fremgå, at ordren ikke er betalt. Men hvis du gerne vil aktivere betaling, som de fleste jo gerne vil, så trykker man på den knap her, aktivere betaling, og så har vi noget, der hedder ShopPay. Det kræver, at man har et CVR-nummer, og så indtaster man det her, og et navn, sit IBAN-nummer og sit SWIFT-nummer. IBAN-nummer, det er ens internationale kontonummer. Det står inde i ens netbank. Alle kontorer har et IBAN-nummer. Og det samme med SWIFT, eller det, der hedder BIC. Det er det samme. Det er bankens nummer. Det kan man også se inde i sin netbank. Det er så, at systemet ved, hvor man skal udbetale pengene til, når der er en ordre, der går igennem. Det indtaster man her, og så trykker man aktiver. Og når man trykker aktiver, så kan man faktisk lige med det samme tage imod betalinger i form af Visa Dankort, Visa Dankort, Mastercard, og man kan tilknytte en række andre funktioner også, f.eks. MobilePay. Så i al sin simpelhed, så var det faktisk den tekniske gennemgang af at sætte en webshop op. Jeg lige går tilbage til webshoppen igen. Lige viser jeg den her. Jeg trykker lige på logoet for at komme tilbage til forsiden. Her er vores webshop. Er der nogen, der sidder lige nu og tænker, at der er noget, de mangler en forklaring på, så skyd løs inde i chatten. Systemet kan nogle flere ting, og jeg kunne også gennemgå nyhedsbreve og rabatter osv., men tingene giver ret meget sig selv, så jeg vil egentlig holde det her webinar til at være et ganske kort og præcist om, hvordan man sætter sin webshop op, og hvor simpelt og nemt det egentlig er. Ja, skyd afsted, eller skyd løs, hvis I har nogle spørgsmål lige nu. Vi sidder selvfølgelig også på support hver eneste dag, hvis der er nogen, der har spørgsmål. Så det er også bare at skyde løs derinde. Ellers vil jeg faktisk afslutte det her webinar lige kort med at sige, at vi har selvfølgelig den her gratis model, hvis man ønsker at lave en webshop, hvor man ikke betaler, men så kræver det, at webshoppen er på det her domæne, der hedder dit firmanavn.shop.dk. Når man på et tidspunkt skal ud og markedsføre sig, så giver det mening at få sin webshop over på sit eget domæne. Men man kan roligt teste løs, og der er ingen forpligtelser og ingen binding for at lege løs med sin webshop inde i systemet. Hvis man en dag vil tage skridtet videre og få webshoppen op på sit eget domæne, så har vi den her model, som koster 139 om måneden, hvis man betaler for 12 måneder i gangen, det vil sige 12 gange 139, eller hvis man hellere vil betale månedligt bare, så er det 189 om måneden. Så billigt kan man faktisk nøjes med for at komme i gang. Og jeg kan se her, at jeg har fået et spørgsmål. Hvis man har en hjemmeside i forvejen, kan man så koble de to sammen? Og det kan man sagtens. Det har vi faktisk en hel del at gøre. Hvis man i forvejen har for eksempel betalt dyre domme for at få sat en webshop op, eller selv sat den op, jamen så kan man oprette en webshop inde i Shop, fuldstændig ligesom jeg viste jer nu, og lægge produkterne ind, og så kan vi hjælpe med at lave et link i den nuværende webshop, på den nuværende hjemmeside. For eksempel op i menuen lave et menupunkt, der hedder Shop eller Webshop, som så åbner Shop webshoppen op. Det skal vi nok gøre for jer, det tager vi selvfølgelig ikke noget for. Så sæt bare webshoppen op inde i Shop, så skal vi nok koble det på din eksisterende hjemmeside. Ingen problem med det. Og så var der et spørgsmål mere. Hvis man giver jer min hjemmeside som eget domæne, vil det der nu så bestille. Det er sådan, at man kan sige, hvis du har en hjemmeside nu, men sætter din Shop webshop op inde hos os, og så beder os om at lægge Shop webshop op på dit nuværende domæne, så vil det, der er på det nuværende domæne, blive slettet. Så det er en god idé, at man lige sørger for at få sine billeder og tekster og sådan noget kopieret ud fra sin nuværende hjemmeside,
Eventuelt kan man jo kopiere det og sætte det ind i sin Shop webshop, mens man sætter det op derinde. Og så kan man så vælge at lave kobling til det andet, til sit eget domæne, når man synes, at ens Shop webshop er klar. Appen, som man kan bruge til at lægge produkter op på Shop med, den hedder simpelthen bare Shop. Så I går ind i Google Play eller ind i App Store, og så søger på Shop, så dukker der en app op med vores lille fine grønne logo. Det er vores lille streg hen over Shop. Og der logger I ind med det samme login, som I har på jeres computerversion. Og så kommer I ind, og så har I forskellige muligheder. Det skal lige siges, at i appen kan du ikke lige så meget, som du kan på computeren. Så appen er primært til at lægge produkter op, fordi det er nemt, når man står ude på sit atelier, eller i sin butik, eller på sit lager, og lige til at hurtigt tage et billede med appen, og så lægge det op online. Det tager et minuts tid. Yes. Jeg kan lige nævne, at de her skulpturer er faktisk nogle, min far har lavet. Så ved I det. Jeg er vokset op i Lønstrup med en far og en mor, som var keramiker. Min mor er stadigvæk. Og min søster har et værksted, der hedder Keramoda oppe i Lønstrup, hvis nogen er inden for keramikfaget. Så ved I det. Yes. Hvis man skal linke til Facebook og Instagram, som I kan se oppe i højre hjørne her i webshoppen, så gør man det inde under indstillinger i systemet. Man klikker på indstillinger oppe i højre hjørne, og så helt oppe i toppen kan man sætte adressen ind til sin Facebook-side og Instagram-side og Pinterest-side og faktisk også sin YouTube-kanal, hvis man har sådan en. Og så vil jeg lige give den et minut, hvis der er nogen, der har flere spørgsmål. Som sagt, så sender jeg en mail her inden for den næste times tid, hvor I kan gense det her webinar og se, hvor simpelt det er at sætte en webshop op. Ja. Og selv tak derude. Jeg vil lukke ned for den her gang, men følg med ind på vores Facebook og Instagram kanaler. Og jeg kan også lige nævne til sidst, at vi faktisk kører sådan en lille kampagne i øjeblikket, at hvis man går ind og aktiverer sit medlemskab, altså som betalende bruger, så får man faktisk 3 måneder for den første måneds pris. Det er en kampagne, vi kører i øjeblikket, så det kan I jo overveje, hvis det passer. Og tusind tak, fordi I kiggede med, og held og lykke med det hele derude, og jeg håber, I får gang i jeres webshops og får noget salg igennem. Ha' det rigtig godt. Hej hej.